Hej, jeg hedder Kasper. Jeg holder her den 1. maj et kursus i on-location modelfotografering med naturligt lys. Det vil sige, at vi bruger kun det naturlige sollys, som det kan sol den giver os på dagen. Det andet, vi egentlig bruger ud af solen, det er naturligvis et kamera og en reflektor. Et stykke kamera, et stykke reflektor. Det er det eneste, du faktisk behøves. Det er super nemt. Det er i hvert fald rigtig nemt, når man lige finder ud af at bruge diverse ting på både sit kamera og bruge reflektoren på en rigtig måde. Fordi der er jo rigtig mange måder at bruge sådan en reflektor på. Det kan bruges til at spejle lys op, men det kan også bruges til at fjerne lys. Det vil sige, at du kan faktisk bruge den som skygge. I tilfælde af, at solen nu er for skarp, eller der kommer lyspletter ind gennem nogle træer i skoven. Så kan man lige holde den op, og så fungerer den som skygge. Og skulle man ikke lige have sådan en lille reflektor ved hånden, så frygt dig, jeg har naturligvis et par stykker ekstra med. Ellers bare husk dit kamera. Vend det digitale spejreflex med film, eller en det spejlløs, så er det helt okay. Så længe du kan stille på det manuelt, så går det. Og skulle du være en af dem, der kun skyder i AV eller TV, S eller A på Nikon, så er der siger okay, vi skal nok få dig drejet over på manuelt på dagen alligevel. Og vi kommer ind på at fra perspektiver til vinkler til bokeh, altså uskarp forgrund, mellemgrund, baggrund osv. Og hvordan man får noget lækkert bokeh i det førnævnte. Hvordan vi arbejder med lyset, og det er at bruge selv den mest kedelige, triste location til noget fedt. Og vi finder i samarbejde frem til de bedste indstillinger lige præcis for det billede, som du gerne vil lave. Det er på Stiø, det foregår, og det bliver fantastisk gjort og hyggeligt og super kreativt. Jeg håber, at vi ses og kigger ind forbi min hjemmeside, kasperflademose.com, for at se meget mere. Vi ses den 1. maj. Hej.